14-årige Isabel Møller her lever på 3. måned i skjul et hemmeligt sted i Danmark. Hun er på flugt, og myndighederne som vil tvangsfjerne hende fra sin far og anbringe hende på en institution. Isabel Møller ønsker at bo hos sin tante, men det må hun ikke, selvom undersøgelser viser, at en anbringelse hos et familiemedlem er både billigere for kommunen og bedre for barnet. TV-avisen møder Isabel Møller på en hemmelig adresse. Hun er gået under jorden for at slippe for en anbringelse, hun ikke forstår. Hendes eneste faste holdepunkt er lige nu 3 plastikposer og en håndtaske. Det er hårdt. Altså... Under sin flugt har Isabel Møller skrevet et brev, som hun har sendt til blandt andet Folketinget og Børns Vilkår. I brevet beder hun om at blive anbragt hos et af sine familiemedlemmer, i stedet for på en institution eller hos en fremmed plejefamilie. Jeg har en kæmpe familie på både min far og mors side, hvor folk med gode stillinger, som gerne vil have mig af kærlighed og gratis. I en villa i Aarhus forstaden Risskov bor Isabel Møllers bedsteforældre. De har selv skrevet til kommunen og tilbudt sig som plejefamilie. De siger, at de har undersøgt vores forhold, men vi har intet hørt. De har ikke været her, de har ikke gjort noget. Isabel Møller er langt fra det eneste tvangsfjernede barn, der ikke kan få lov at bo hos et familiemedlem. Og det selvom loven siger, at socialrådgiverne skal undersøge, om netværket, f.eks. bedsteforældre eller andre personer i familiens omgangskreds, kan tage sig af barnet. I Sverige og Norge er 15% af alle anbringelser af børn netværksanbringelser, altså anbringelser hos f.eks. bedsteforældre. I Danmark sker det kun i 5,9% af tilfældene. Isabel Møllers tante er uddannet børnepsykolog. Hun har også tilbudt at tage Isabel og hendes lillebror i pleje, men er heller ikke blevet undersøgt af kommunen. Jeg forstår simpelthen ikke, hvordan man kan have taget stilling på forhånd, og nærmest fra kommunal side undlade og i det mindste være nysgerrig på, om det kunne være den salomoniske løsning, som kunne gøre, at børnene kunne komme i trivsel. Aalborg Kommune vil ikke kommentere den konkrete sag, men socialchefen vil gerne udtale sig generelt om kommunens undersøgelser af netværket. Jeg tror, der er et stort potentiale i netværket, og det skal vi simpelthen have mere fokus på. Og der ligger ikke bare potentiale, men også millioner af kroner. I gennemsnit koster en anbringelse på en institution nemlig 1,3 millioner kroner om året. En plejefamilie koster 450.000 kroner om året, hvorimod en netværksplejefamilie kun får dækket kost og logi. Jeg er blevet rystet i min tillid til et system, jeg selv er en del af. Så må der være nogen, der hører mig og kan hjælpe mig ud af det helvede liv, jeg har. Og på torsdag udkommer en undersøgelse fra Socialforskningsinstituttet, der endnu en gang dokumenterer, at de såkaldte netværksanbringelser er bedre